I den her video der vil jeg fortælle lidt om, hvordan man kan konstruere trekanter i GeoGebra på en ordentlig måde. Og det man skal lægge mærke til, det er, når man laver en trekantskonstruktion, så skal man forklare, hvad man gør trin for trin. Så alle de ting, jeg sidder og siger nu, dem skal man altså sørge for at skrive ned, hvis man gør det selv. Ja. Så lad os tænke, at vi har en retvinklet trekant, hvor vinkel C er ret, og vi får at vide, at vinkel A er 42 grader, og vinkel B er siden B er 13 lang. Godt. Jeg starter lige med at afsætte mit punkt A. Nej. Ja, punkt A. Det lader vi bare ligge der, og så regner jeg med at få vinkel C til at være her et sted, og vinkel B til at være heroppe. Ja. Det første jeg gerne vil gøre, det er, at jeg vil gerne lave en side, der er 13 lang. Den måde, man laver sider med en bestemt længde på, det er ved, at man tegner en cirkel med den rigtige radius. Så nu siger jeg, at jeg vil gerne have en cirkel, der har centrum i A, og så har radius 13. Sådan, godt. Så kan jeg afsætte et punkt et sted på cirkelperiferien, og så uanset hvad jeg gør, hvor på cirkelperiferien jeg sidder, så vil afstanden mellem de to punkter, den vil altid være 13, fordi det er cirklens radius. Men nu er det jo siden B, der skulle være 13 lang, så må jeg heller lige omdøbe punktet til at hedde C. Sådan der. Så skal vi have konstrueret de to vinkler. Og jeg starter lige med vinkel A. GeoGebra har sådan en smart funktion, der hedder vinkel med en given størrelse. Og der skal jeg simpelthen klikke på det ene vinkelben, det er C. Så skal jeg klikke på vinkelspidsen. Jeg skal lige vælge den også. Jeg klikker på det ene vinkelben, C, så klikker jeg på spidsen, det er A. Og så indsætter jeg, at jeg gerne vil have en vinkel på 42 grader, og den skal drejes mod uret. Sådan. Så kan vi se her nu er der lavet en vinkel på 42 grader. Punktet heroppe, det er jo bare, det svarer til, at punktet C er blevet drejet 42 grader. Det er ikke nødvendigvis, det er ikke det punkt, vi skal bruge. Men det er sådan, at hvis vi nu tegner en halvlinje, der starter i A, og går igennem punktet heroppe, jamen så ved vi, at det her det bliver den ene side i vores trekant. Godt. Nu har vi, vi kan også lige tegne vores anden linje ind her. Godt. Nu ved vi, at vi har en side her, der har den rigtige længde, og vinkel A har den rigtige størrelse. Så ved vi også, at vinkel C skal være en ret vinkel. Og der er en snedig måde at lave rette vinkler på, som jeg godt lige vil vise. Og det er nemlig heroppe, der har vi en menu, der hedder vinkelret linje. Og det handler simpelthen om, at jeg klikker på linjen, og så klikker jeg på det punkt, der skal gå igennem. Sådan der. Og så har jeg fået en linje, som går vinkelret på. Og så er det sådan, at så ved punkt B, jamen det er så det punkt, der ligger heroppe mellem skæringen mellem de to linjer. Bum. Og det fik sandelig også navnet B. Nu kan se, punkt B her, det er ikke, det har ikke den der sjove farve, som A og C har. Det er simpelthen fordi, jeg kan flytte på punkt C. Det ligger bare på linjen. Jeg kan flytte med punkt A. Det har jeg afsat helt frit. Men punkt B skal ligge heroppe. Der er ikke andre muligheder, hvis det skal være, hvis de to vinkler hernede skal passe. Yes, og så kan man jo fortælle GeoGebra, om man gerne vil arbejde med trekanten. Jeg ved, hvad der skete der. Så ved vi også, at den er der. Bum, bum, bum. Og hvis så man ikke skal, hvis det meningen, det skal se pænt ud, så kan man jo rydde lidt op. Så kan vi fjerne alle de her lange linjer og cirklen og sådan noget. Men hvis det er noget, man skal bruge sin aflevering, så kan det være meget godt at lade dem blive, sådan så din lærer, kan se, hvordan du har gjort. Og så vil vi gerne vide noget. Jeg vil for eksempel gerne, nu opgaven bare at bestemme vinkel B, jamen så går jeg bare herop og vælger vinkel, og så måler jeg. Det var en forkert rundt. Sådan der. Sådan der. Og så havde jeg slet ikke valgt vinkel. A, B, C. Sådan der. Og så har vi fået fastlagt, at vinkel B deroppe er 48 grader. Og så kan man tilsvarende, kan vi jo måle alle de andre ting også. Jeg ved, om de egentlig ikke står herude. Ja. Så afsætter linjestykket her.
Så kan vi se længden herude til siden A er 11,71. Og så på den måde, så kan man faktisk regne sådan en hel trekantsopgave. Løse en hel trekantsopgave, uden at regne. Det er det. Hej.